Flash Earth. Oh, ja, richtig kalt. Da, richtig kalt. Die Ark. So, wir nutzen ja Leo It. Dun, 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 boom. Kann man verwirrt von denen? Ich lade mal Badge. Dun, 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 dun. Oh, Wally, why? Nein, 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 nein. Ja, Oliver nach Aldrin. Ja. In Wood und Fetch. Und cool. Lifefire. Okay, we have to go a little bit longer. Jeg ved ikke om cooked meat er det værd i den her. Okay, jeg er nede på 2 FPS, 1 FPS, 10 FPS, oh my god, 4, 2. Åh, det er nederen det her. Ej, hvor er det nederen. 2 FPS, 3 FPS. Ah, 20 FPS. Ja. Åh, nej. Det kunne være hyggeligt lige at finde et eller andet fødselarist. Det jeg gør lige udklæk, det er ved siden af mig. Men det sidder hyggeligt, det er ikke. Det er i hvert fald det, jeg skal til at gøre nu. Og jeg har min fine, fine Jabra har fået en hat på. Her har vi Jabra. Kan I se, hvor fin hat han har på? Så sidder vi ved bålet her, Jabra. Ja, det er rigtig hyggeligt at sidde her med båden. Det ved jeg godt. Wood of Edge. Sjov. Fik et chok, at den anden stod bare lige bag mig. Jabra, har du ikke lært, at du aldrig må sidde alene på bunden? Har jeg Jabra på mig? Hvordan kom Jabra på mig? Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Jeg kan i hvert fald ikke huske det. Jeg samlede sikkert bare Jabra op og gik. Men det kan hun bare ikke huske. Ej, hvor er det dejligt. Nu har vi noget lys mere. Eller noget at leve af mere. Jeg kan ikke lide, når jeg er så altid et dyr. Og jeg har ikke engang et hus endnu. Du ved bare ikke, om jeg skal lave det ud af clay, eller hvad jeg skal lave det hus ud af. Hus af clay. Træ og sten. Hvad jeg skal lave det ud af. Uh.
Jeg bliver godt nok lidt bange her. Hvor er båden henne? Hvor er bålet? Helt seriøst, hvor er det bålet? Hvor er bålet henne? Hvor er mit bål henne? Der! Endelig fandt jeg. Der fandt jeg. Det var heldigt. I skal... Ja, jeg er i hvert fald, altså... Jeg ved ikke, om I er bange for med sten. Sådan nogle store sten, ikke? Jeg ved godt, de der rocker mentors, de er jo sten. Og de slår hårdt. Så jeg kan heller ikke lide at være her, fordi der er så mange sten. Og nogle af dem er faktisk lidt store. Det er ikke så nice, når man tror, der er en rocker mentor. Fordi det skal man ikke spøge med. Heller ikke med ruins. Det er i hvert fald ikke, når man er så lavt level her. Level 5. Der skal man gøre med at spøge med noget. Og Jabra har det rigtig fint. Vil lige se Jabra. Hvor en bøl her. Hej Jabra. Sheriff Jabra. Se den nice, ikke? Giv mig lige din hat. Han er bare en helt normal mand, men så når han får den her på, så er han helt speciel, så er han sheriff. Men han er til gengæld kun level 2. Det vil lige at gøre, at man kun finder Philip lidt. Så vandrer vi afsted, så vandrer vi afsted. Hvad er det, de har, der vejer så utrolig meget? Blandt andet er det sten. Jeg havde godt nok mange sten på mig der. Jeg skal ud og finde mig en base, og så skal jeg have en jabber. En hundjabber. En pigejabber. Skal hun have stået tæt på noget vand? Aha. Den er... Den mor vi inde i huset. Så er der bare et problem. Der er ikke en skide træ. Ja, det er det der problemet. Ikke en dyt træ. Choice. Det der, det kunne jeg virkelig ikke lide, så det...
det var enormt uhyggeligt. Uhyggeligt. Au. Jeg hiver mig selv i håret. Au. Okay. Jeg behøver ikke så meget. Jeg skal bare lige have nakket sådan en her. Men først lige have et par flere spyd. Og se, jeg har også fået handsker på. Jeg tror ikke, jeg så det. Jeg er ikke sikker. Men ja, det var lidt svært at holde sig i live. Rigtig svært at holde sig i live, faktisk. Fordi jeg var død en gang. Jeg var død en gang, seriøst. Død af tørst. Eller det var faktisk ikke tørst. Jeg vidste faktisk ikke engang, hvad det var, jeg døde af. Men jeg døde bare noget. Og jeg døde faktisk, og så kunne jeg faktisk finde hele vejen herned igen, og så fandt jeg Jabber igen. Så det er ikke en ny Jabber, det her. Det er stadig vores Jabber, vi havde før. Jeg var skyndt mig bare ned for at finde Jabber med lig. Helt Jabber. Jabber er det vigtigste. Nå. Så du gider ikke dø, hva? Passer. Sådan. Det er så får vi en hide her. Hide. Og begge mine spyd. Jeg skal have nakket en parasol mere. Ved I hvad, jeg lukker parasolen den samme vej, så prøver jeg mig selv ind i byen. Det kunne også være, at jeg skulle tæmme to parasols, en female og en male. Go away, go away, go away. Det er mit sted, det her. Go away, go away, go away. Det er mit sted, det her. Der er ikke nogen rugglementals her, vel? Level up. Level up. Level up. Ja, jeg opgraderer mig rigtig meget det der. Jeg er nødt til at gøre det her. Det var det eneste jeg kunne lære. Bortset fra nogle andre små ting. Lære en paintbrush eller... Eller... Fetch wall. Nu har jeg en masse hide, så det eneste der mangler, det var wood. Men så hvis jeg får bygget nogle fatchvæg rundt om det der. Bare begynder. Jeg vil gerne have en ret stor base. Sådan. Og så kunne det være fedt, hvis jeg fik indhegnet det med pigge. Så kunne man i hvert fald være lidt i fred. Okay. Der er to slingshots.
No, stone. Jeg har ikke noget sten. Nu skal jeg have tæmmet dit lade. Har jeg lavet noget til fetch walls? Et fetch, jeg har kaktus. Og så tror jeg, at min vægt bliver mindre. Nej. Det skal man lade være med. For det nytter ikke noget. Den der, den vejer. Sandet vejer. Fiber vejer. Og stenet vejer. Men jeg smider ikke stenene. Fordi dem skal jeg bruge. Jeg skal bruge stenene til at tænde det. Hæmme et eller andet. Og det er nok et jævr. En fyrig jævr. Jamen på så får jeg en rigtig mange macho berries og en mange narco berries. Og så skal vi ud og finde en female. Hvad hedder det nu? Jævr. Og så skal vi have bygget en lille indhegning. Og det bliver så bare inde i mit hus. Og så kommer det hele bare til at gå rigtig fint. Bort til far. At der ikke er en eneste mærkelig måde, som jeg kan fodre den der lille baby jabora på. Så der dør baby jaboraen, og så er det mega fedt. Og så hvis det ikke dyr, så skal jeg have en ikke en dinosaur. Men det burde ikke tage så lang tid, at de voksede, så først når de bliver juvenile, så bliver det måske lidt bedre. Det er egentlig bare fedt sted, hvis man skulle bo her, som jeg havde tænkt mig. Så laver jeg bare lige nogle fetch walls rundt om, og så ved jeg ikke mere, hvad jeg gør. Jeg skal se om lang tid. Hvad mindre jeg besvimer et eller andet dyr, så nakker det. Du er mate boostet. Hej, female, jeg boer. Nu falder du om. Jeg har bare lige fundet den, så det var bare nødt til det her. Ja, mand. En jaboa, female jaboa, female jaboa. Så får jeg en lille mere, ja, så skal jeg en jaboa her, så sætter de jaboa på en gigantur, og så nakker de gigantur, for jeg har 100 jaboa, og de er alle sammen i level, ja, 1. Og så lederen, det er mister jaboa, jeg har på skulderen. Så kommer der alt til at gå godt. Jeg sagde alt til at gå godt. Fordi så kommer først ham her, jeg har på skulderen. Ræsen her, så kommer alle de andre bare løbende bagved. Og det er 101, jeg bor altså. Det er en species Y. Det ved jeg så ikke, hvad jeg er. Det er nok det samme plan species X. Bare i hvert fald ud fra. Jeg ved ikke, om jeg bruger det, for jeg ved godt hvad. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det gør, men jeg har set noget video, hvor der er nogle planter, men jeg ved ikke lige, hvad det gør, så kan man spise det? Op.
bliver man sulten. Hvad er det der? Den der lyd kunne jeg ikke lide. Det er ikke nogen storm eller noget, vel? Og lige efter jeg stoppede videoen, der kom der sådan en storm, hvor der tordnede. Det var jo lige ikke sure, det så faktisk ret vildt ud, at det lyder så fedt, men... Var det ikke kedeligt, for jeg døde ikke? Jeg er glad for, at jeg ikke døde, men det ville være fedt, hvis jeg var tæt på at dø. Som jeg døde. Jeg døde faktisk, men jeg døde ikke af vejret. Den der Jabora, den er vågne. Ellers ligger den en anden sten. Jeg går ud fra, at Jabora er vågnet. Nej. Den er næsten tom, den der. Den er nede. Den er fuld af den, ikke? Jo, jeg tror, den er fuld. Næsten i hvert fald. Jeg vil tæmme dig, hvis man kan. Hvor er den der brune Jabora? Female Jabora. Der var gerne en female Jabora. Nu har den også taget min bær. Det var et møl. Det ligner i hvert fald ret meget et møl. Det er sådan en ting, jeg kan flyve for, hvis I ikke ved det. Jabora, er du female? Du er en male. Farvel til dig. Skal vi nakke den, eller hvad skal vi? Det var i hvert fald bare meget flot. Jeg bor. Jeg beholder bare dig, at den anden skal dø. Hvor er der en lille female, jeg bor? Er der ikke en female, jeg bor her? Der er aldrig nogen female, du. Mail, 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 mail. Det regner ud, jeg er en dreng. Så den tænker, at alle andre dyr her skal være dreng. Det kan godt være, at der er en female, du, Dickeris. Men det gider jeg da ikke at have. Giv mig bare med boostet. Jeg har set dem ikke boostet. Hvad er der, jeg bruger op til dem? Det er lige meget. Hvad er det, jeg til dem? Det var også lige meget, du dickers. Jeg bare kan have en female, jeg bor. En female, jeg bor. En female, jeg bor. Don't break fear. Cactus sap. Så tager vi lige en badetur her. Vi starter lige med at sætte vores
No snap point. No! Who are the fuck? Foundations. Jeg skal have nakket et eller andet, så jeg kan få noget XP. Du er ikke med et booster, vel? Nej, du er ikke helt med et booster. Men du er til gengæld level 20. Så er det lykkeligt. Og så nede Luffy Roden til hans Nå. Hvis du tager os inden du skrider. Ej, hvor er det her farligt, man. Oh my god. Sådan. Jeg vil sige hej hej, det var det for den gang. Hej hej, vi ses i næste afsnit. Vi ses. Hej hej. Meow, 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 meow